Niklas, din match har fået. Og så får jeg hvad laver I i dag? Så vi kan se derovre, så er vi vil lige hurtigt se ham. Så kan I se bagdelen af ham. Han er ikke sej. Og nu jeg kan se dig. Og nu. Se, der er hans face. Kom med. Sluk. Jeg optager lige nu. Lad være. Du er i gang med at optage. Ja, og jeg lægger det ikke ud på YouTube. Jeg har lige set din trøje og alt. Godt at flækker. Jeg flækker dig. Jeg kan din mormor. Jeg flækker din far. Jeg flækker din familie. Jeg flækker din familie. Jeg flækker din fucking familie. Det var så. Gå til lille Ollie. Stopper du? Altså, det er gyldigt. Det var altså bare fordi, altså. Den tuder på en sekund. Jeg gør. Hvorfor griner jeg så lige nu? Prøv at skue på dine luder. Jeg kan vise det til min far og mor, hvis du skubber mig. Jeg har et bevis. Jeg optager lige her. Slette. Slette. Skub. Jeg siger det. Du sagde det, sgu. Skal jeg sige det? Slet nu. Hey YouTube, du kan bare lade være med at komme herind. Hvis ikke at jeg kan optage. Slet det nu. Hvorfor skal du slette den? Og der kommer nu over af min dog. Luk den efter dig, din hund! Som I kan høre, så er det mig, der er her, som der skal til at spille en guitar. Skal I se? Som I kan se. Så har jeg taget joysticker, hvis I kan se det. Så skal det være noget. Og kom med. Her finder der optager jeg også en som laver videoer med Ollie og Bolle fra sommer. Niklas, jeg får lov at lade dig. Jeg optager stadig. Det er noget, der skal optage videoen, som der skal hedde Ollie med den store golle. Oliver, du blev med på min video, og jeg uploader den nu. Vent, skal jeg tage til dig. Okay, jeg uploader den. Okay, sådan der. Jamen, der fik jeg alle af dem og boller og se. Og så siger man bare, good set is picking pics.